Halløj derude. Tiden nærmer sig med hastige skridt. Lige om lidt er det Halloween, og derfor synes jeg, det var meget passende, at dagen i dag skulle stå i gysets tegn. Derfor, kære venner, skal vi i dag tale lidt om nogle af de mest berømte værker af gysets mester, Stephen King. Grunden til, at Stephen Kings romaner de jager sådan en skræk og rædsel i livet på os, det er jo, at flere af hans værker de tager afsæt i og sådan ligesom anvender meget anerkendte psykologiske frygtbegreber. Frygtbegreber, som især tager afsæt i Sigmund Freuds teorier. Og det skal vi altså tage et nærmere kig på i dag. Men inden jeg fortæller videre, så må jeg heller lige sige, at der er altså risiko for spoilers i dag. Så nu er du advaret. Stephen King er kendt for at have lavet en masse gyserklassikere, som du bør kende. It, Carrie, The Shining, Misery. Og det er altså bare et lille udpluk af, hvad han har lavet. Men både inkarnerede Stephen King-fans og også medieteoretikere og medieforskere har efterhånden lagt mærke til, hvordan han flirter med freudianske teorier for sådan ligesom at trigge netop det der, der skræmmer os alle. Der er især én teori, der går igen. Det er Freuds personlighedsmodel, som også kaldes ægget. Personlighedsmodellen den viser, hvordan vores sind er bygget op og består af tre dele, som du kan se her. Den består af et overjeg, et jeg og et id. Overjeget er menneskets moral. Det er der, hvor normer og fornuft og samvittighed spiller den centrale rolle. Og nederst der har vi så idet, som er det omvendte af overjeget. Det er der, hvor de primitive urinstinkter hører til. Det er det, der styrer vores lyster, vores drifter og vores instinkter. Det ser vi for eksempel hos spædbørn, som ikke endnu har udviklet et overjeg. De er jo styret af deres drifter og instinkter i forhold til mad, og søvn og omsorg, uden ellers sådan at tænke over, hvad der er rigtigt og forkert. Det karakteristiske ved idet, det er også, at vi alle sammen har noget i os, noget ubevidst. Det kan være tanker eller følelser, som vi enten fortrænger, eller måske ikke engang kender til. Det kan måske være oplevelser eller traumer fra barndommen, som du forsøger at glemme. Nå, men inden det bliver alt for langhåret det her, så er det altså også vigtigt at sige, at der jo i midten ligger jeget. Og jeget, det er den måde, du er på udadtil over for andre mennesker. Og grunden til, at jeg nævnte overjeget og idet først, det var, at jeget, det ligesom er den her del af dit sind, som afbalancerer de to andre. Det er dog langt fra altid, det lykkes, og det er der utallige eksempler på i Stephen Kings romaner. Og det skal vi nu se nærmere på. Vi starter med en kult klassiker, som for nylig har ramt de danske biografer igen. Nemlig It, eller Det onde, som den også har heddet. Den mere end 1000 sider lange Stephen King roman, den blev i 1990 filmatiseret til en miniserie i to dele, som så senere blev slået sammen til en film, og nu, her for ganske nylig, ramte en genindspilning, så biograferne verden over. Kort fortalt så handler It om en gruppe børn, som bor i byen Derry. De bliver mobbet af bøllerne i skolen, og så har de også hver især deres problemer derhjemme. Derudover begynder de også at blive hjemsøgt af et væsen, som viser sig i forskellige afskygninger. Mest berømt som klovnen Pennywise. Pennywise, the dancing clown. I kølvandet på det her, så er der også ret mange børn, som begynder at forsvinde sporløst i den her by. Den her gruppe børn, som vi møder, de danner så deres egen gruppe, som de kalder The Losers Club, og de finder altså ud af, at det er klovnen Pennywise, der er på spil. I forhold til de psykologiske aspekter i It, så repræsenterer Pennywise klart den nederste del af vores sind, nemlig idet. Pennywise skifter nemlig form og skikkelse, alt afhængig af, hvad børnene de frygter allermest. De fleste børn i It er blevet svigtet af de voksne i et eller andet omfang. Idet i deres personlighed, det fylder derfor meget i deres liv. Et af de børn, det er Eddie Casbrack. Eddies mor er psykisk syg og lider af Münchhausen syndrom by proxy, som er, når en forælder enten stimulerer eller skaber symptomer hos sit barn, altså simpelthen gør deres eget barn sygt, for at opnå en psykologisk gevinst, når barnet for eksempel kommer på hospitalet. Eddie har hele sit liv fået at vide af sin mor, at hans helbred er skrøbeligt. Derfor er hans største frygt smittende sygdom. Og derfor viser Pennywise sig som en spedalsk, når
Eddie ser ham. De andre børn i The Losers Club, de har også hver især deres problemer og traumer, som Pennywise bruger til at skræmme dem og terrorisere dem mest muligt. Derfor handler filmen ikke bare om en skræmmende monsterklovn, men også om den her dybde af smerte, som børnene oplever i at vokse op i et miljø, som er præget af misbrug og svigt fra de voksne. Derudover er forholdet mellem voksenlivet og barndommen også et meget væsentligt tema i It. Hele bogen kan i virkeligheden læses som en metafor for det her opgør, man kan være nødt til at tage med barndommens dæmoner for at få voksenlivet til at fungere. Den næste Stephen King-klassiker, vi skal tale om, det er Misery. Misery handler om forfatteren Paul Sheldon, som skriver en bogserie om Victoria-tidens England. Hovedpersonen i de her bøger hedder Misery Chastain, og Paul Sheldon har besluttet sig for at slå Misery ihjel i det, der skal være hans sidste bog. Den her plan den går dog fuldstændigt i vasken, da han pludselig vågner op i en seng efter en trafikulykke. Den her seng den tilhører Paul Sheldons største fan. Hun hedder Annie Wilkes, og hun er sygeplejerske. Hun elsker bøgerne om Misery Chastain og lever og ånder nærmest gennem dem. Da hun finder ham efter trafikulykken, der finder hun også manuskriptet til hans sidste bog, og hun vil ikke acceptere, at han vil slå Misery ihjel. Misery Chastain cannot be dead. Misery spirit is still alive. Derfor holder hun Paul Sheldon fanget, og hun vil ikke lade ham gå, før han har skrevet et nyt bind i serien, hvor han bringer Misery tilbage til livet. Og Paul Sheldons tilfangetagelse hos Annie Wilkes er altså alt andet end morsom. I forhold til den psykologiske vinkel på Misery, så bliver der igen kælet for det her mystiske id i Annie Wilkes' personlighed. Det står ret klart, at hun mangler et stærkt overjeg til sådan ligesom at styre sine drifter og sine ønsker om, at den her hovedperson Misery Chastain skal overleve. For hende der er det så vigtigt, at Misery overlever, at alt andet er sekundært. Så hun holder altså Paul Sheldon til fange og tvinger ham til at skrive en ny bog og væk Misery til live igen, uden nogen form for samvittighed eller med tanke på, hvordan Paul Sheldon har det. Der er derfor flere psykologer, der mener, at Annie Wilkes hun har en skizoaffektiv lidelse. Hun har maniske anfald, hun er også episodisk deprimeret og udviser også tegn på barnlig adfærd. Alt i alt handler Misery altså om en fan, som lider af voldsomme psykiske problemer. Ifølge psykolog Reed Malloy, så er dele af hendes personlighed faktisk også ret karakteristisk for, hvordan stalkere er kendte, de opfører sig i den virkelige verden. Den tredje og sidste af de helt store Stephen King-klassikere, som vi skal tale om i dag, det er Ondskabens Hotel, eller den engelske titel The Shining. The Shining handler om Jack Torrance, som er tidligere alkoholiker. Han mangler penge og ro til at skrive på et teaterstykke, som han er i gang med. Han får tilbudt et job, hvor han skal passe et hotel hen over vinteren. Det ser han som en god mulighed for at få skrevet på sit værk. Med sig der tager han sin kone Wendy og deres søn Danny, som er 6 år gammel. På hotellet oplever Jack flere overnaturlige ting. Ligesom hans søn Danny også ser syner, der er forbundet med en skræmmende fortid og fremtid. Alt det her det eskalerer og ender altså med at gå grueligt galt. Here's Johnny. Men det vil jeg ikke komme så meget mere ind på. Ligesom i It og Misery, der er der flere passager i både romanen og i filmen, der tyder på, at idet fylder mere og mere hos familien, i takt med, at de tilbringer mere og mere tid på hotellet. Hos hovedpersonen Jack, der er det klart hans drift og hans lyst til at drikke alkohol, som bliver forværret, jo flere af de her overnaturlige ting, han oplever, og jo længere historien får lov at udfolde sig. Flere forklarer hans voksende trang til at drikke med de her paranormale ting, han oplever. Og der er altså tegn på, at han bliver mere og mere vanvittig i takt med, at idet styrer mere og mere af hans personlighed. Desuden er der flere psykologer, der peger på, at både Jack og hans søn Danny lider af bipolar personlighedsforstyrrelse og paranoid skizofreni allerede fra begyndelsen. Det kommer blandt andet til udtryk gennem Jacks isolerende adfærd og hans vrangforestillinger om, at hotellet styrer hans tanker og om, at hans familie er ude på at sabotere hans karriere. Helt i tråd med psykologisk forskning, der viser det sig også, at Jacks tilstand den forværres, jo mere han isolerer sig. Et andet tydeligt tema det er, at Jack
ikke rigtig besidder kompetencerne til at være far. Han er for det første voldelig over for Danny, og så er han også svært ved at kommunikere med ham på daglig basis. Det her går ud over hele familien, hvor Danny har udviklet skizofreni og traume efter det misbrug, han har oplevet fra sin far. Danny han oplever også tilfælde af svær angst, flashbacks og hyperventilation, hvor han besvimer. Alt i alt er der altså flere psykologiske temaer med i The Shining, der viser, hvordan et familiemedlem med psykiske problemer kan drive hele familien til vanvid. Især hvis man også lige tilføjer noget isolation og mørke overnaturlige elementer. Det er også ret interessant, at bogen er skrevet på et tidspunkt, hvor Vietnam-veteraner vendte hjem fra krigen med alkoholproblemer og posttraumatisk stress til en familie, som nærmest ikke kunne genkende dem. I 2012 blev der faktisk lavet en dokumentarfilm om filmen The Shining fra 1980. Dokumentaren her hedder Room 237 og er en reference til værelse 237 på hotellet, som spiller en ret central rolle i fortællingen. Dokumentaren handler om nogle af de her mere eller mindre vilde teorier, der er blevet fremsat i forbindelse med filmen, og også i forbindelse med filmens instruktør Stanley Kubrick. Og er du lige så vild med filmen The Shining, som jeg er, så er den her dokumentarfilm altså bestemt et kig værd. Og har du af urensagelige årsager ikke set filmen The Shining fra 1980, så er det altså bare med at komme i gang. Den adskiller sig ret meget fra bogen, hvilket Stephen King han ikke var særlig vild med, men det gør den altså på ingen måde dårligere. Der er tale om intet mindre end et filmisk mesterværk, og det er klart min yndlingsgyserfilm nogensinde. Go check it out. Den kunne jeg tale om meget længere tid, men det bliver altså ikke i dag. Men hvis du skal ud og se noget gys i forbindelse med Halloween, så burde den helt klart stå på din liste, og den får en kæmpe anbefaling herfra. Det var dagens Halloween special. Jeg håber, du nød den, og at den inspirerede dig til at se nogle af de her klassiske Stephen King-gysere. Like videoen og abonner på kanalen, hvis du synes om den, og smid meget gerne en kommentar ned i kommentarfeltet, hvis du har en god idé til en fremtidig video. Så skal jeg nok tage et kig på det. Tak fordi du så med, og rigtig god Halloween. Vi ses.